Danmark går det godt. Teknologien hjælper os med at få de børn, vi vil have, og vælge dem fra, vi ikke ønsker. Og det er især børn med Downs syndrom, der bliver valgt fra. Men de findes stadig. Dem, der blev født før scanningernes tid. Jeg tilhører en race, der snart er uddøende. I fremtiden vil der være ganske få af dem tilbage. Nå, nu kører busken. Men er det for deres eller vores skyld, at vi vælger dem fra? Ej, okay. Det er til at blive stresset over. I 3 måneder vil Sara, Sandra og Maria vise os deres liv i medgang og i modgang. Jeg hedder Sara. Jeg er 22 år. Jeg hedder Maria, og jeg er 26 år. Jeg hedder Sandra, jeg er 32 år. Alle har ret til et liv i fremtiden. Også dem, der har et handicap. Så, jeg tror, du skal sidde med den, Sara, måske. Så skal vi tænde lige. Kan du lige tørre dig der? Jeg skal lige høre min ting. Hvad vil det sige at elske? Det ved jeg ikke. Ej, jeg er så hul i skoen. Hvor så siger jeg hul i skoen? Spændende emne. Jeg ved det godt, men jeg vil helst ikke uddybe det her. Foran et kamera. Jeg er bare forelsket i samtalen. Ja. Og jeg skal med mig. Jeg elsker Jesper virkelig højt. Det gør han også med mig. Sandras største ønske er at flytte sammen med kæresten Jesper. Skænke på din. Det kan vi godt lave. Ja. Og i dette afsnit skal de for første gang forsøge at lave mad sammen. Sara håber på at få mere tid sammen med kæresten Jean-Pierre. Ja, hallo, ja. Og Maria, hun drømmer nogle gange om, hvordan det vil være at være helt normal. Nogle gange forestiller jeg mig simpelthen, at jeg er en anden, der ikke har Downs syndrom. Vi er på Østerbro i København. Her ligger Vinklen, som er et bosted for unge udviklingshæmmede, hvor de 3 piger bor i hver deres lille lejlighed. Hej, det er Mette. Hej, Sandra. Hej. I Sandras lejlighed, som er på 28 kvadratmeter, er der et soveværelse, et køkken og et lille bad. Sandra, har du en kæreste? Ja, det har jeg. Han hedder Jesper. Vil du ikke prøve at vise mig noget af det, din kæreste har givet dig? Jo, det kan jeg godt. Det ligger herovre. Hæske. Kors, han har givet mig. Ej, hvor er det fint. Jeg elsker Guy. Han har skrevet. Det er så sødt. Hilsen Jesper. Ja. Hvor er han sød, og hvad er det, han har malet der? Det er hjerter. Hvad er det, du godt kan lide ved Jesper? Han giver mig alle mulige ting. Nøgletur her har jeg også fået af Jesper. Han giver mig julegaver, fødselsgaver, tærskegaver. Jeg har også fået nogle kopper af ham. Hvad har du fået? FCK-kopper af ham. Jeg ligger herude. Han er helt vildt med mig. Den er også flot, Sandra. Nej, jeg har ikke fået mere af ham. Det var også mange ting, synes jeg. Hvordan har du det, når du får sådan nogle ting af Jesper? Jeg kan ikke føle, at jeg elsker ham. Jeg skal lige vise jer, hvad for nogle film jeg har købt. Jeg har købt nogle mere film til mig selv. Sandra, jeg skal lige høre dig min ting. Ja. Men du bare se løs. Skal jeg bare spørge løs? Ja. Hvad drømmer du om sammen med Jesper? Om vi kan føle knattighed sammen. Det kunne du godt tænke dig? Ja.